Det er typisk situationer efter skolen, der er vanskeligst for børn med ADHD, fordi de ofte er ustrukturerede. Altså i skolen, der sidder man og skal følge nogle regler, og læreren styrer, hvad man skal. Men når man kommer hjem og er på egen boldgade, så er der ikke nogen regler nødvendigvis, man skal følge, og det bliver svært for børn med ADHD. Børn med ADHD hører vi har som regel svært ved skift i situationer. Det vil sige, når man skal gå fra at spise for eksempel, eller man skal ud og lege, eller man skal noget nyt, så bliver det et voldsomt problem. Det man kan hjælpe med som voksen, det er at ligesom give den ydre struktur, som barnet ikke har inde i sig selv. Ved for eksempel at sige, om 5 minutter gør vi sådan og sådan. Om 5 minutter skal vi det og det. Og sige, om lidt gør vi sådan, bagefter gør vi sådan, bagefter gør vi sådan. Så man fortæller ligesom, giver barnet en disposition og en plan for, hvad det er, der skal ske, så det kan nå at vende det ind i hovedet og forberede sig lidt, sådan at det ikke kommer som en overraskelse. For mange ting, der skal ske i et ADHD-barns liv, det kommer nemlig som en overraskelse, fordi det ikke kan planlægge på samme måde, som andre børn kan. Det er svært for børn med ADHD at skulle læse lektier hjemme, fordi det kræver en struktur omkring dem. De skal have hjælp til at komme i gang. De skal have hjælp til også at fastholde koncentrationen, fordi det, som er mange ADHD-børns vanskelighed, det er, at de bliver afledt af alle mulige andre irrelevante ting. Så det er tit en udfordring, som forældrene kan hjælpe dem med ved at skabe som egen hygge og struktur omkring dem, hjælpe dem med at dels komme i gang med lektierne, men også hjælpe dem til at være der, til at fastholde koncentrationen på det, så længe det nu står på. Og så heller ikke skal man som forældre forvente, at et barn med ADHD kan sidde en hel time for eksempel og lave lektier, men at man deler det op i små bidder, som bliver overskuelige for barnet, og siger til barnet, nu laver vi lige det her i 10 minutter, og så holder vi en pause bagefter, så der kommer en gevinst, der er sådan til at få øje på. Børn med ADHD har tit svært ved at lege med andre børn. Ikke altid, men ofte fordi de er impulsive. De når ikke rigtig at tænke over, hvordan de skal handle i en bestemt situation. Hvis de bliver sure, så kommer de måske til at slå, uden egentlig at tænke over konsekvenserne af den handling. De kan godt blive kede af det og fortryde det bagefter, men det er jo noget, der får konsekvenser for deres samvær med andre børn uheldigvis. Man kan som forældre jo over for børns legekammerater og deres forældre fortælle om, jamen mit barn har nogle vanskeligheder, som gør, at det måske nogle gange kommer til at handle uhensigtsmæssigt, og ligesom få de andre forældres forståelse for det. Og så også være der, sådan at når man kan mærke, at der er en konflikt undervejs, at man så hjælper børnene med det, og bryder ind og undgår, at nogle af de uheldige ting sker, som barnet ellers skal lave. Hvis man selv har et barn med ADHD, og man skal fortælle barnet om ADHD, så afhænger det selvfølgelig af barnets alder og modenhedsgrad, hvad man skal sige. Men jeg tror, det er vigtigt, uanset alder, i et eller andet omfang, at sige, jamen du har de og de problemer, som gør, at de og de ting kan være svære for dig, men som vi nok skal hjælpe dig med. Fordi det kan også fjerne noget af barnets skyldfornemmelse, dårlig samvittighed, når de har gjort et eller andet, som det igen får skal ud for. Så det, at man kan sætte et navn på sine problemer, det hjælper rigtig meget. Men selvfølgelig skal det serveres i et sprog, som er forståeligt og anvendeligt for barnet. Altså man er jo oftest på hårdt arbejde, når man har et barn med svær ADHD, og man kan som forældre helt legitimt, synes jeg, have brug for et åndehul indimellem, et pusterum, i form af aflastning, og det kan man jo ordne ved, at man, hvis man har mulighed for det via socialforvaltningen, får bevilget en aflastningsfamilie, som barnet kan komme i indimellem, som dels kan være en positiv oplevelse for barnet, men som også kan gøre, at forældrene får lidt tid for sig selv, og får mulighed for at trække vejret i fred og ro. Stressniveauet er ganske givet højere i mange ADHD-familier end i andre familier, og der må man jo se på også at hjælpe forældrene til at få stressniveauet bragt ned. Dels ved, at man støtter barnet på den bedst mulige måde, men at man også via forældrearrangementer, forældreweekender, aflastningsweekends, eller hvad der ellers kan komme på tale, sørge for, at forældrene også får mulighed for at trække vejret, slappe af og føle sig rustet til opgaven. Jeg tror, det er vigtigt at være opmærksom på søskende i de her familier, fordi søskende kan tit, hvis ikke de også har problemer, blive overset, fordi de
er selvkørende og ikke har brug for den samme opmærksomhed som børn med ADHD. Så på den måde er det vigtigt, som ADHD-foreningen blandt andet gør, at lave søskendegrupper. Man kan også på afdelingerne, i de børnepsykiatriske afdelinger, i forbindelse med udredning af et barn, sørge for, at søskende får god information om, hvad det her er for noget, og også kommer til at snakke med andre søskende i samme situation, fordi det kan godt være hårdt indimellem. Det er jo rigtig vigtigt, at man ikke blot ser på børn med ADHD som, at nu er det nogle børn med ADHD, men at de er børn forskellige som alle andre, og de er elsket af deres forældre. De har nogle vanskeligheder, men iblandt de her vanskeligheder, så er de nogle gode, dejlige børn. Og det er vigtigt, at man som forældre også får det sagt, og får den kærlighed givet videre, så børnene kan mærke den. Det kræver selvfølgelig, at man også hjælper forældrene og støtter forældrene, så de ikke kører sur i det. Men det er rigtig vigtigt, at man også som et barn med ADHD føler sig accepteret og elsket som den, man også er.